Kystturismen har stolte traditioner i Danmark. Og især i Kerteminde, der med sin unikke beliggenhed, sine store strande og ikke mindst via sin tilgængelighed, gennem tiden har tillokket 100.000 vis af besøgende. Men øget konkurrence, globalisering og økonomisk krise har i de seneste år udfordret de stolte danske traditioner og resulteret i en svækket profil, vigende kvalitet og manglende sammenhængskraft. Men i perioden 2012-14 gennemfører Visit Nordjylland i samarbejde med en række centrale aktører inden for dansk turisme projektet Udvikling af stedbundne turismekoncepter i danske kystferiebyer. Og derfor mødte den 31. januar 2013 omkring 100 lokale kerteminder op på Tornøs Hotel til det første informationsmøde om projekt Haven ved Havet. Kom godt! Ej, ikke hele morgenen! Her ville der fra morgenstunden være mulighed for at netværke, at blive inspireret og lufte sine drømme. Min store drøm er at få realiseret noget liv og nyt byggeri på havnen. Det kunne være rigtig godt. Og få Kerteminderevyen til at vokse og blive en ordentlig, solid og fornuftig forretning. Min store drøm er, at Kerteminde bliver et endnu mere fantastisk sted, end det allerede er, med en masse gæster og en masse glade turister, der kommer hertil. Med fokus på bedre vækstbetingelser for turismen i kystområderne, er formålet at relancere den klassiske badefilm. I lavede for nogle år siden, det var mange år siden, fire programmer, som er solgt til TV2. Det hed Viljen i Vest, og der snakkede med en erhvervsleder fra det midtjyske om det ene og det andet, om hvordan de investerede og hvad de gjorde. En af dem, der hørte også, står bag Jyske Bankboks i dag. Og til sidst så rundede han af med at sige, I alt må gerne, vi tænker på Herning. Jeg ved ikke, man kan lave lidt om, men jeg har lavet en her, der hedder, og det må I arbejde lidt på, det hedder, lige meget, hvad jeg er på scene, jeg tænker først på Kerteminde. Så der skal arbejdes med konceptudvikling, kompetenceudvikling, markedsudvikling og fysisk planlægning. Gennem arbejde i lokale netværk skal turismeerhvervene, kommunen, områdets beboere og øvrige aktører sammen styrke og udvikle turismeproduktet. Det gør også blandt andet ved at skabe et fælles værdisæt, forankre den fælles fortælling og så naturligvis ved at styrke det fysiske rum. Jeg vil bruge det her projekt til at skabe kontakter og bringe Hindsholm tættere på Kerteminde. Jeg vil bruge det her projekt til at også tænke på turisme, badebysturisterne, når jeg er med til at koordinere, hvad der skal ske hen over både sommeren, men så sandelig også hen over efteråret og vinteren i Kerteminde. Og udnytte alle de gode faciliteter og muligheder, der er her. Jeg vil bruge det her projekt til, at der skal komme endnu flere mennesker i Kerteminde, fordi flere mennesker, det betyder mere liv og bedre handel i butikkerne. Projektet skal skabe vækst hos de deltagende turismevirksomheder. Og gennem en tværgående indsats på markedsudviklingen skabes der sammenhæng mellem de fire scenarier, den urbane kystferieby, den klassiske badeby, den internationale badeby og den børnevenlige kystferieby. Stedbundne turistkoncepter. Man skal lige vende sig til det, men det er det, der betyder badeby. Og det er det, vi skal idéudvikle på sammen. Hele projektet gennemføres i samarbejde med Visit Nordsjælland og Guldborgsund Kommune. Og Visit Kerteminde er allerede kommet godt fra start. Men der er jo flere målgrupper, som det her det passer ind. Og Helle fra Visit Danmark kommer meget ind over, hvem er målgrupperne. Turistchef Dorte Fransen introducerede Haven ved Havet, hvor Kerteminde skal genopdage kystturismen og fastholde og videreudvikle den gode oplevelse, det er at besøge Kerteminde. Vi har jo en lang række år sagt, at Kerteminde har nogle helt fantastiske, unikke rammer. Vi har højt til himlen, vi har vandet, vi har det grønne, vi har en masse fantastiske omgivelser. Og der er tale om intet mindre end et superprojekt. Kerteminde skal kreere et fyrtårn, som har til formål at genskabe badebyens fortælling med den klassiske badeferie i nutidige rammer. Det her projekt, det er faktisk et nationalt projekt med international tiltrækningskraft. Så vi er langt ud over, når vi taler Kerteminde eller nabokommuner eller Fyn. Det er slet ikke det, vi taler om.
Vi taler om, at det er et projekt, som er nationalt. Vi skal ud og skabe et nyt internationalt fyrtårn. Og jeg synes jo faktisk i dag er et rigtig, rigtig godt udtryk på, at det, som er afgørende, det er, at man går ud og skaber netværkene. Og de skal være overalt, så længe det giver mening for Kerteminde. Jeg kan bidrage med projektet. Først og fremmest med synlighed. Jeg kan bidrage med et godt arrangement og noget arbejdskraft. Jeg laver uforholdsmæssigt meget synlighed til Kerteminde. Jeg får plads i billedblade og aviser. Og jeg kan bidrage til projektet med en masse gode idéer, gode kontakter, og også når jeg har sovet lidt på det, sikkert endnu flere gode idéer. Og så bidrage med glæde. Jeg kan bidrage til projektet med gode idéer og tid og overskud til frivillig samarbejde med alle de andre instanser. Jeg kan bidrage til projektet med hårdt arbejde, snakke med de rigtige mennesker og sørge for at blive givet de rigtige tilladelser fra kommunen. Jeg kan bidrage til projektet med, at jeg kan være med til at skabe nogle oplevelser med naturfokus med de gæster, der er i Kerteminde. Selv tak. I Kerteminde Kommune der er vi så privilegerede, at vi allerede har fået etableret en jollehavn. Vi er i gang med en badeanstalt, en renaissancehavn, et maritimt hus, cykelbane, golfbane, et togstop i Langeskov, apropos infrastruktur, alfavej, motorvej og adgang. Det her, det er unikt, og når jeg kommer ud, så er der ikke mange andre kommuner, som har så mange aktiviteter i gang. Og netop de fysiske rammer er et meget vigtigt aktiv i forhold til EU-midlerne. Ingen andre kommuner har allerede investeret så massivt i anlæg, der i den grad danner basis for at skabe aktiviteter. 37 millioner, det sagde dog der ikke, er rent faktisk på spil, og 4 af dem kan, hvis vi er dygtige nok sammen, havne her i Kerteminde. Og så sammen så skaber vi Kerteminde Kommunes fremtid som en nyfortolket badeby. Ikke bare som historie, men også som den vare, som vores gæster de får at levere. Held og lykke til os alle sammen. Tak for ordet. Og så skal vi bare ønske venner til venner med Harvard. Vi mødes næste gang den 7. marts, og der kommer besked om, hvornår det bliver. Der er også nogle i sildebenen, vi gerne skulle have krogt ind i. Og ellers så vil jeg bare slutte af med at sige, lige meget hvad vi er på sinde, vi tænker altid på Kerteminde. Okay? Tak for i dag.